Efter at kongehuset i 1809 nedlægger jagt med rovfugl, ja, der bliver rovfuglene fredeligt. Der er ingen, der har brug for dem mere. Vi har gået i gang med at gå på jagt med gevær. Så det var jo med at få så mange af dem her væk, for de er kødædere. Så i 1943, der går den danske stat ind og siger, at vi skal have samtlige rovfugle udryddet. Man kan få skyd- og aflivningspenge. Og fra 1943 til 1950, altså på 7 år, bare her i Danmark, der skyder og fanger og forgifter vi 110.168 blandede rovfugle. Så hvis man midt 40'erne skød en ørn, så var man national helt. Og hvis man i 2012 skyder en ørn, ja, så kommer man også i avisen, og så er man national skurk. Så der er ikke langt fra at være helt, og så til at blive skurk. Nu har jeg jo set, hvordan at falken er sat til at gribe byttedyr i luften. Vi skal se efter, om ikke vi kan være heldige og få hende til at fange den her på jorden. Det er en anden teknik, vi kan. Jeg skal så... Det kan godt være, at jeg er nødt til at lade hende sætte den i luften. Hej! Det er en anden måde, vi kan gå på jagt med. Og så er det altså med at holde fast. Og hvis man så tager godt fat i jorden, så er det meget svært at trække rundt. Så kan man i hvert fald holde byttedyr. Det hurtigere falken eller rovfuglen er til at slå sit byttedyr ihjel, det større er chancen for at overleve. Og så spise det så hurtigt som overhovedet muligt, for der er masser af andre rovfugle, der har fat i det, de gode jæger, de har været heldige at fange. Og dernæst, jamen, så er der forskellige rovdyr, der derefter om ikke de kan forsøge at få fat i både rovfugle og rov, altså bytte, så man får 2 på én gang. Så er der virkelig noget. Så derfor er det jo et farligt tidspunkt, det at sidde på jorden. Og så kan vi jo starte til det igen. Og så har vi igen en ny jagt. Og så kan vi lade hende fange i luften. Hvis der er spørgsmål, så skal I jo endelig bare sige til, men jeg har jo en deadline, der hedder en halv time, fordi så er der andre, der skal til. Så jeg skal lige have en tidtager. Hvordan ser det ud med tid? 2 minutter i 3. 2 minutter i 3, så vi skal have... Så har vi en tilbage. Det er jo svært at holde tiden. Hvis der er nogen, der har et spørgsmål, så kan vi godt nå at lige få dem i svar. Så skal vi bare spørge. Ja. Det bliver spurgt, hvad jeg bruger handsken til. Det er simpelthen til at bære fuglen på. Fordi den har meget skarpe kløer. Og du kan se, så den handske, den holder cirka et år, så er den fuldstændig slår op. Så det er bare for, at det ikke er mit hånd, der er. Så skulle jeg have en ny hånd hver år, så kan jeg selvfølgelig også lade det om. Det er lidt problematisk. Der kan godt være flere spørgsmål. Ja. Hvorfor må du ikke jage med dem i Danmark? Jeg bliver spurgt, hvorfor man ikke må jage med dem i Danmark. Men det er, fordi der er indgået en handel i Lysforvalgens råd. Man har byttet med de brandorganisationer, og de fik totalt forbud imod falkejagt, og jægerne fik så stadigvæk tilladelse til at udsætte agerhøn, fasan og gråring. Det var et handel, der blev indgået i jagtlov for lige af 1994. Det er politik.
Og det er jo en gammel kultur, som vi har, og heldigvis er der i dette øjeblik 14 lande er optaget under UNESCO for at passe på den gamle kulturarv her i Europa og eller i verden, vil jeg hellere sige, for det er lige fra syd til nord. Så det er jo lidt underligt, at vi ikke passer bedre på det her i Danmark. Og jeg synes, at der kunne være plads, og det skal selvfølgelig være under ordnede forhold, men når vi har de her fugle, jamen så er de jo mikrochips og blodprøver, så der ligger en DNA-profil i forhold til Naturstyrelsen. Så hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvor de kommer fra, jamen, så kan de bare gå ind og kigge på de blodprøver, der ligger på de forskellige fugle, så alt det, vi har, det er oprettet i regnskab. Og så selvfølgelig, at indlæringen efter system, som er lavet og trygt, at man tager det, og så i henhold til de retningslinjer, som der er kommet forbi et råd om, at man skulle lave en 3-års forsøgsperiode med henblik på at lave publikumslagter rundt omkring, så den danske befolkning kunne få med til dem, at det er noget, man kan acceptere i et samfund som det her i 2012 eller 11 eller 10, da det, men sådan er situationen nogle gange, og sådan er den lige.